Du er da for sindssyg. Hold kæft, var han paranoid. Hun er syg i hovedet. Sådan kan vi finde på at sige til hinanden, når vi vil understrege, at noget er for vildt, for skørt eller for underligt. Men vi mener det ofte bare for sjov. Når nogen faktisk er sindssyge, skizofrene, paranoid eller syge i hovedet, siger vi ikke noget. De fleste af os ved ikke, hvad det vil sige at være psykisk syg, og derfor bliver vi bange for at sige eller gøre noget forkert. Det er min oplevelse, at der er rigtig meget usikkerhed omkring psykisk syge, og der er rigtig mange, der bliver nervøse. Sådan nærmest ligesom om de smitter. Hvad vil det egentlig sige at være psykisk syg, og hvorhen i kroppen foregår det hele? Psykisk syg, det vil sige, at man har en lidelse i hjernen. En psykisk lidelse, det er alt sammen noget, der foregår i hjernen. Og en psyke, det er jo ens mentale helbred. Men når man er psykisk syg, så har man en lidelse, som gør, at man bliver at ens humør simpelthen, man kan ikke helt selv styre det i perioder. Altså, så siger vi tit, at det er en sygdom i humøret. Det er sådan en, hvor man enten er alt for ked af det, eller alt for glad. Det kan være svært at finde ud af, hvornår man er psykisk syg. Der er nemlig ikke nogen skarp grænse. Man kan sige, at vi er alle sammen underlige. Vi har alle sammen nogle kendetegn, og vi alle sammen gør nogle forskellige ting, har nogle vaner. Men det gør os ikke psykisk syge, at vi er underlige. Det må man gerne være. Det er så uendelig vigtigt, at der er så stor forskel på at være ked af det i en uge over noget, og så have en depression. Det er vidt forskellige ting. Hvis man er ked af det i en uge, så er det tit, fordi der er en grund til det. Og hvis man har en depression, det er noget helt andet. Det påvirker ens måde at tænke på, det påvirker ens måde at føle på, det påvirker ens måde at være i verden på. Det er lidt ligesom at have en rundkørsel inde i hovedet, hvor man har en masse biler, der bare kører rundt. Man ved ikke rigtig, hvordan de skal komme ud af den her rundkørsel. Hvis man har en uge, hvor man er ked af det, så er man ked af det, fordi at ens kæreste har slået op. Men det gør altså ikke, at man har en depression. Og det er der mange, især unge mennesker, der kan være sådan i tvivl. Er jeg så ved at få en depression? Eller det er en verden for sig selv at have en psykisk lidelse. Og jeg tror, man skal have oplevet det for at vide, hvor forskelligt ens hoved det fungerer. Det er noget, der tager lidt magten fra dem, som styrer dem lidt. Ikke at de mister kontrollen over deres krop, men det er simpelthen noget kemisk, der sker ind i hjernen. Det er rigtig svært at være psykisk syg i det danske samfund. Vi er meget dømmende og kan hurtigt finde på at sætte folk i båse. Dette bunder hovedsageligt i en manglende forståelse fra samfundets borgere til de psykisk syge. Det jeg synes, jeg oplever i mit job, når jeg sidder med en psykisk syg eller en, der har en psykisk lidelse, og de skal fortælle om, hvordan det påvirker dem i hverdagen med den her lidelse. Så det jeg oftest hører, det er, at den her manglende forståelse for omverdenen, det her med, at folk har ikke en forståelse for, hvad det vil sige for eksempel at være stresset. Stresset er blevet sådan et modefænomen, som vi siger hver gang vi har travlt. Og derfor mister det jo effekten, ordet, når det bliver sådan et, vi alle sammen bruger i flæng. På grund af den manglende forståelse for psykisk syge, er det desværre blevet tabu. Tabu, det er noget, vi ikke kan tale om. Det er noget, vi ikke har ord for. Og derfor oplever vi også tit, at rigtig mange ved ikke, hvad de skal sige. De ved ikke, hvad de skal sige til deres børn. De ved ikke, hvad de skal sige til deres kollegaer. De ved ikke, hvad de skal sige til deres naboer. Fordi de vil heller ikke have, at folk de ser ned på dem. Fordi man ser på BT og Ekstrabladet psykisk syg gået amok. Psykisk syg skudt en politimand. At man vil heller ikke sættes i en bås som et eller andet fuldstændig uden for rækkevidderne. Så det der med, at der er en enorm uvidenhed omkring, at psykisk sygdom er alt muligt. Lige sådan kan det være svært arbejdsmæssigt at være psykisk syg i vores samfund. Jeg tænker i forhold til det at fortælle en arbejdsgiver, at man har en psykisk lidelse. Det jeg hører i mit arbejde, det er, at
det er meget, meget forskelligt, hvordan det bliver taget imod. Vi har fra den ene yderlighed til den anden, hvor at folk de slet ikke møder en forståelse, og der er ikke nogen rummelighed, der er slet ikke højt til loftet. Og så har vi andre arbejdspladser, som er rigtig gode til at indgå i en dialog, både med os som jobcenter, men også med borgeren, der er i spil, og lave nogle rigtig gode aftaler om, hvordan folk de enten kan komme tilbage efter en sygemelding, eller de kan fungere i det arbejde, som de har, uden at vi måske skal have en sygemelding i gang. Nogle gange kan vi også snakke om sygemelding måske på halvtid, og så lave nogle vilkår omkring det. Men hvordan fungerer et familieliv med en psykisk syg forældre? Jamen, en børnefamilie, hvor en af forældrene har en psykisk lidelse, fungerer på vidt forskellige måder. Det kommer lidt an på, om begge forældrene har en psykisk lidelse, om det er mor, der har en psykisk lidelse, om det er far, der har en psykisk lidelse, hvad det er for en psykisk lidelse, hvor meget den forstyrrer hverdagen. Men det man sådan kan sige, som overordnet set, så hvis man bor alene med sine forældre, som har en psykisk lidelse, så kan vi se, at det forstyrrer meget mere, fordi så går de børn, der så er, der bor alene hjemme med sine forældre med en psykisk lidelse, skal tage meget mere over. Der er en større grad af sådan uforudsigelighed i forhold til, er det en god dag, er det en skidt dag, alt efter, er der mad på bordet, eller skal man lige gå ind og hjælpe med, at der er noget mad. Hvis man bor sammen med sin psykisk syge, eller forældre med psykisk sygdom, og har en rask forælder også, kan vi se, at så forstyrrer det i en anden grad, fordi så er der ligesom en forælder, der kan gå ind og sørge for, at der er en forudsigelighed og en struktur på hverdagen. Det påvirker i stor grad familiens og ikke mindst børnenes hverdag. Det vi kan se her i Sine Børn og Psykisk Syge, det er, at det børnene de oplever, det er, at mange beslutninger bliver udsat. Man ved ikke rigtigt, er det her en god dag? Kan vi tage i zoologisk have, som vi har planlagt? Så det er sådan tit det der med, at det er det sidste øjeblik, man egentlig tager beslutningen. I dag tager vi i zoologisk have, og far han kan komme med. Og så er der også, at der er en høj grad af uforudsigelighed. Altså hver dag er ny. Fordi hvis nu fars depression den fylder rigtig meget, så kan det være, at man ikke har lyst til at tage sine venner med hjem. Eller man skal være lidt mere stille. Det er meget forskelligt, hvordan det påvirker børnene i familierne, og reaktionerne er også meget forskellige. Nogle børn kan finde på at trække sig tilbage, andre begynder at tage utrolig meget ansvar, og der er sågar nogle, som tænker, at hvis balladen skal være, så er det dem, der skal lave den. Nogle børn påvirker det ved, at de passer meget på, gerne vil blive hjemme og holde øje og være sikker på, at der ikke sker noget. Andre børn, de reagerer ved at slet ikke vil være hjemme, blive sådan, jeg klarer mig selv, jeg laver mit eget liv. Man siger, bare det at have en forælder med en psykisk sygdom, man kan stadigvæk have et rigtig godt liv, og komme rigtig stærkt igennem, og nogle gange kommer man måske endnu stærkere igennem livet, fordi man har fået nogle andre erfaringer i livet. Men vi ser også, at man skal gøre tage nogle andre beslutninger i ens jævnaldrende. Så man bliver måske hurtigere moden på nogle områder, fordi man skal måske tage et andet ansvar. Men måske på andre områder bliver man måske også lidt mere, jeg vil ikke sige umoden, men sådan den der følelsesmæssige udvikling i forhold til, hvordan kan jeg bruge min far, når han er syg, eller hvordan kan jeg bruge min mor. Selvom man er flyttet hjemmefra, kan det stadig være svært at have en psykisk syg forælder. Vi har nogle unge, som kommer i gruppe, de er 18-23 og flyttet hjemmefra, hvor de har stadigvæk det der, jamen hvordan skal jeg løsrive mig af mine forældre, fordi de skal egentlig, de kan ikke klare sig selv, jeg bliver nødt til at hjælpe mine forældre. Så på nogle områder bliver de mere moden, og andre områder kan de måske have nogle psykiske vanskeligheder selv. Og når jeg siger psykiske vanskeligheder, så tænker jeg ikke, at det er fordi, de bliver psykisk syge, men jeg tænker,
At det der med, at det er nogle store dilemmaer og nogle store spørgsmål, de skal gå med. Og det gør måske også, at hvis vi går tilbage til børnene, som bor derhjemme, at de måske har svært ved at koncentrere sig i skolen, at de bekymrer sig om, hvordan det går derhjemme, at de er optaget af, skal mor indlægges, sådan nogle ting. Så mange børn, der kommer her og går i vores grupper, har svært ved at koncentrere sig og række fingeren op i klassen, fordi de simpelthen ikke har det der mentale overskud, fordi de bruger det derhjemme på bekymringer. Og igen, det er meget forskelligt. Man kan ikke sige, at alle børn gør det her. Altså, børn er jo forskellige, hvordan de reagerer på det, der sker derhjemme. Så man kan ikke sige, at alle børn, der har en forælder med en psykisk lidelse, har mindre selvværd. Men man kan sige, at de har nogle helt andre alvorlige ting ind på livet, som de skal forholde sig til, som kræver, at de har noget støtte omkring sig. De har nogle gode kammerater, nogle gode lærere, nogle gode bedsteforældre, der kan gå ind og se dem, når sygdommen den forstyrrer. Der var en mor, der fortalte her i sidste uge, hun var så ked af det, når hun havde en depression, og den fyldte rigtig meget. Altså, så kunne hun bare se på børnene, hendes børn, at de havde brug for, at hun var der for dem, men hun kunne ikke overskue, hvordan hun skulle gøre det. Altså, det var som om, hendes hjerne kunne ikke tænke, jeg kan se, at mine børn har brug for det, men jeg kan ikke lige finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre. Altså, hun magtede det ikke. Og det var noget af det, der gjorde hende så ked af det. Når en person med en psykisk syg forælder er blevet voksen, kan det stadig have betydninger for familien. Men det betyder det i forhold til, nu er jeg jo blevet voksen, og jeg har selv fået børn. Så hun kan ikke sådan være den bedste forælder, der sådan passer mine børn og sådan tager over på nogle ting. Vi kan sagtens være sammen, og vi kan også have det rigtig rart sammen. Men hun kan ikke sådan hjælpe i forhold til praktiske ting. Så vi konstaterer hermed, at det er svært at være psykisk syg i det danske samfund. Der er rigtig meget uvidenhed, både om hvad det vil sige at være psykisk syg, men også om hvordan de færdes i vores samfund. Vi vidste selv ikke meget omkring psykisk syge, før vi begyndte projektet, og vi er blevet en del klogere. Vi har lært, hvad det vil sige at være psykisk syg, og hvad der sker i hjernen. Vi er også blevet klar over, hvordan børnefamilier med en eller to psykisk syge forældre fungerer, og hvordan det påvirker børnene i deres hverdag. Vi er blevet draget ind i, hvordan en psykisk syg begår sig på arbejdsmarkedet, og hvordan en arbejdsgiver kan reagere på en psykisk syg. Alt i alt har det været utrolig spændende, og vi står nu tilbage med en viden, som vi hermed kan drage med os og tage i betragtning i vores eget liv.